Vi är snart färdig! Yeah! Jag ser spis. Ja, är du inte svält? Ja, det kan vara. Så hvor lang tid har vi igen? Jeg startede 17:51 og er 20 minutter. Nej, 19 minutter. Det er jeg ikke. Hold kæft, ja. Du ved, hvordan det er. Ja, det ved jeg ikke godt. Hvad så? Det er aldrig din tur næste gang. Ah! Pas nogle flere herude, hvad der er. Ja, kan du. Et stykke mere i hvert fald. Okay. Du skal ikke komme længere end dem. Prøv at tænke på, at du kan komme længere end mig. Hey, hvad? Lige med alt det der. Alt det der, jeg ved jeg ikke. Jeg er sikkert ikke for noget. Ja. Det er der i store flager jo. Den han fik en hel chili, der ikke var ja. Plantet endnu. Ja. Det stør det ikke bare her. Må du lige det der? Nej, må lige den der klump der, var. Den kun røde chili, man. Fung sindssygerne! Melder det politiet, eller hvad? Jeg står jo godt nok på eget ansvar, men det ved jeg nu ikke, hvad du vil kalde det som. Gruppepres. Gruppepres. Så har det ikke været mig. Skal du melde dine venner? Ja. Eller dine kammerater? Jeg får godt med ned. Du er noget brudt. Nej, det kan jeg ikke. Kom her. Kom der. Ja. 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 Hvad må du gøre? Jeg er stærk tidlig. Bare lidt. Ja, lidt. Åh! Åh, din næse! Åh! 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 Ej! Jeg tigger. Kom her. Kom her ind med dig. Vent. Hvad er der om? Ikke at proppe op i næsen. Åh, det går derud. Ej, ja, ja. Det var ligesom den. Jeg smager ikke på de sidste ned. Kom nu. Kom her. Det er nok til midt, ja. Ja, ja. Hvad du siger? Jeg har ikke fået det. Skal du have vand til? Nej, det er vildt sammen. Nej. Nej. Tyk det. Tyk det. Tyk det, så tag de små bidder. Vand og drej det. Mmm, nej. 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 Jeg må stømme mine fingre. Små bidder. Kom så. Små bidder. Det er bare en pisse. Ej. Jeg gemmer det senere. Hvis du spiser det, så må du fortsætte. Men selvfølgelig spiser det alt. Spiser alt kebab, man. Du har det, hvis du gør det. Ja. Jeg tror, jeg bliver salt i din drink, når du kommer ind. Du har et ansvar. Du har et ansvar. Jeg siger bare, at jeg laver en god drink. Jeg har lavet en margarita med en ordentlig saltkant. Jeg lige fyldte hele saltkanten ned. Så beder jeg aldrig om en tequila hos dig. Nej. Nej, du kan da ikke bare give op. Nej. Du har ikke givet op før tid. Du kan skrive os med, at han vil sige det. Eller han vil skrive det småt på eget ansvar, så vil han fylde os længe op med salt. Jeg kunne jo lige give mig en hurtig hjælp her. Det kan jeg ikke mere. Det er ikke for det der med. Det der kan jeg nok godt for den der. Jeg ved ikke. Nej, han ved, hvad det skal på. Det var for det over det hele. Så men så skal du jo også prøve. Få den ned. Nej, jeg gider ikke. Jeg har det ikke frækket. Hvad? Jeg har ikke frækket. Jeg havde heller ikke. Du skulle ikke så meget på frugt.
Det er fint alt det der. Skal ikke lægge mere på? Nej, bare dele det lidt. Nej. Hold nu op. Det er nok ikke noget smag til dig. Ah, tak. Ja, og så mig gør det også over det hele. Fuck på lort, man. Sådan rigtigt. Hall of shame. Nej.